Hej venner og det danske community. Jeg hedder Fatfing Ingame. Jeg hedder faktisk Carsten Skønner i virkeligheden, og jeg er leder af CRT. Og den her video vil faktisk vise jer nogle ting, og få afklaret nogle ting, som faktisk er sket for os. Vi er på det seneste blevet svinet til højre og venstre, omkring CRT bliver boostet. CRT er et LCS-team som er gold, og vi er utrolig arrogante, fordi vi skal have 50 kroner, fordi så kan jeg være med i CRT. Og pengene går kun til lederens lomme. Jeg vil faktisk egentlig fortælle jer, at I har ret i et punkt, og det er, at vi er et LCS-team som er gold. I april 2015 startede Starkers i jer med at skaffe spillere til vores Challenger-team, hvor alting kørte på skinner. Vi fandt 3 spillere, der mundtligt var klar på at arbejde sammen. Starkers, Nordinus, han blev vores afdelingsleder og spilleransvarlig, og mig. En ting man skal huske på er, at vi ikke må oplyse de her personers navne, da vi kun havde en mundtlig aftale, og en mundtlig aftale kan man løbe fra. En nedskreven aftale med underskrift kan du ikke løbe fra. Nordinus og jeg, vi havde en samtale, hvor han konfronterede mig med, at jeg slet ingen erfaring havde med hensyn til et Challenger-team. Og til at være med i det her projekt med at starte et Challenger-team hold op, så i 2016 ville vi få den i Challenger-scenen, og i slutningen af 2016 kom op i LCS. Det var vores store drøm, alle 3. Og det var derfor, Nordinus han kom til, eller ikke kom til, men han konfronterede mig. Man skal bare huske på, at de mangler jeg har, arbejdet jeg mange timer på at bygge op. Hvis Nordinus vidste, hvordan jeg var som person, ville jeg have arbejdet stort set hver dag mange timer for at opbygge det, der kunne kræves for at nå min drøm. Det ender med, at Nordinus vælger at leave, og det gør egentlig også, at de her spillere de forsvinder. Challenger-scenen og drømmen blev sådan lidt ødelagt, og stakkels er, at vi går tilbage til CRT som den organisation vi er, og vi begynder at coach de her gold teams, og hvor det er egentlig i sidste ende, vi godt ville have været op i LCS, ikke? Og jeg kan sagtens forstå jeres problemstilling i coaches, der coacher gold teams, hvorfor gør de det og så videre. Vi elsker det. Det er derfor vi gør det. Den anden ting, det er, at vi konstant bliver svinet til omkring kontingent. Maj 2000, cirka den 20. maj 2015, startede vi vores stream op for første gang, og allerede der havde vi kanon stor opbakning med mange viewers, og selve det danske community, endda Gripix, hjalp os og fik os i gang med i starten, støttede os op i starten, for at vi kunne være det her organisation, som vi gerne ville. Vi fik den bedste mulige velkomst af jer til at starte den organisation op. Efter hver stream begyndte vi også at tænke over, vi skal også have vores viewers i gang. Vi skal også ud og sprede budskabet til andre mennesker, og de skal også få spredt deres budskab med streaming ud. Det betyder, at Philip, Provoke, Remme og jeg begynder at gå ud til andre streams og hoste den. Fordi vi føler også, at små streamers kontra lige så store streamers som os, skal have lige så meget kvalitetstid med viewers, som vi har fået. Det er en fed oplevelse at streame for mange viewers, og det vil vi godt have, at andre skulle opleve. De sidste 2 uger har været mareridt for os stort set at gå ud på forskellige streams. Vi får stor hate, vi er jo netop ikke et LCS-team. Vi får stor hate, fordi vi betaler 50 kroner for at være med i CRT, og går direkte til stifterens punkt. At vi generelt har løjet og ikke givet den korrekte information til vores viewers. Det har egentlig gjort, at vi faktisk ikke kun på streams faktisk blev svinet til. Og League of Legends, især in-game, når vi spiller solo queue team ranked, når de møder os, så sidder de og troller os på livet løs, de går AFK, de sidder og skriver til andre mennesker, at de her spillere, de går efter LCS, og det er derfor de går lidt, de har hyret en træner, og det er bare forfærdeligt at være, hvad kan man sige, både spiller, men også stifter det hele, hvor man ser sine members stille og roligt og trappe ned på deres lyst til at spille League of Legends. Fordi resten af den danske community er i gang med at punish os for nogle ukorrekte informationer. Det er derfor, jeg laver den her video nu. Til alle jeres CRT-medlemmer, der er. Til alle danskere, der er i det danske community. Jeg håber, det her budskab, de bliver spredt ud. Det er, for at lade os færdiggøre det, hvad er CRT? Vi er en organisation, hvor alle aspekter af spillere i League of Legends er imødekommende. Ligegyldigt hvad league du er i,
Ligegyldigt hvad formål du har med spillet League of Legends, kan du være en del af os. Hvis du vil fremad over rank-ladderen, du vil spille 5v5, at du ønsker at hygge dig med andre mennesker, har vi faktisk helt op til 40 medlemmer, der har forskellige aspekter af deres spil, som de vil. Og så kan vi komme om til at hjælpe dig, eller være en del af dig. Chancen for et fællesskab i den danske scene, i netop League of Legends, er få, og vi er en af dem, som man kan stole på. Og for lige at gøre det konkret, de her 50 kroner, det foregår sådan, at du er medlem af CT i 6 måneder, og pengene går 100% til vores hjemmeside og Teamspeak. Jeg har fået 0 kroner ud af det her projekt. Bring det op i chatten, når du streamer. Vi kan snakke om forskellige episoder, når det er, vi streamer. Der kommer også en slags, hvad kan man sige, en opsummering på streamen, når det er, I kommer og deltager. Tak for jeres tid, venner.